Jeg vil fortælle dig et juleeventyr. Det er det bedste juleeventyr, jeg kender. Men det er ikke et helt almindeligt juleeventyr. Nu skal du bare høre. Der var engang to nisser, som hed Julius og Julle. De boede i byen Snestrup. Pebernødderne duftede, og Nissenyt, det klassiske tv-program, rullede i stuen hos Julius og Julle. Julius, der er Nissenyt. Er der det? Spændende, spændende, spændende. Hvad må der er nyt i dag? Det er Nissenyt. Så er der Nissenyt. Julen, den er blevet solgt, og det er meget, meget koldt. Det var julemanden, der solgte den. Nej, Julius, det kan ikke være sket. Nej. Okay, vi bliver nødt til at se med. Så er der Nissenyt her direkte fra Snestrup. Vi er taget til Snestrup, fordi det er efter sigende her, julemanden befinder sig. Han har solgt julen, og som den revolverjournalist, som jeg nu engang er her på Nissenyt, vil jeg finde ud af, hvem julemanden har solgt julen til. Vi står stadig her i Snestrup, men har endnu ikke fundet ud af, hvor julemanden er. Vi arbejder på højtryk sammen med vores redaktion hjemme i Nissebyen på at finde ud af, hvor julemanden er. Hvis du derhjemme eller nogen du kender kunne have... Undskyld. Det er rod. Jo, vi er i Snestrup. Juletræet, siger du? Der har vi lige været. Vi er på sagen. Tak. Julemanden er lige netop nu blevet set ved juletræet i Svendborg. Vi er ikke langt fra, og vi skal derop. Vi står her på torvet i Snestrup. Julemanden den ligger bag mig, og det er nu blevet tid til at få svar på nogle af vores mange, mange spørgsmål. Julemanden han er på vej over til mig lige netop nu, og det er nemlig blevet tid til, at vi får svar på vores mange spørgsmål og finder ud af, hvem der har købt julen. Du er julemanden med ansvar for jordkloden. Korrekt. Du har solgt julen på Black Friday. Ja. Hvordan kan det være, at du har solgt vores allesammens jul? Jamen, det var fordi, der var det her tilbud. Et Kvickly med 4 honningkager for en hund. Og jeg tænkte, jeg har ikke nogen penge. Jeg ejer julen. Jeg vil sælge julen, så får jeg 100 kroner. Jeg køber 4 honningkager, og så er jeg glad. For jeg er træt af, at julen altid handler om andre. Det er på tide, at julen handler om mig. Men nu når du har solgt julen, så kan julen jo ikke handle om dig. Hvem har du egentlig solgt julen til? DSB. Den skal jeg lige have. Du har solgt julen til de danske statsbaner. De danske statsbaner, som ikke kan finde ud af at komme med tog til tiden. Ja, det er jo en måde at se det på. Jeg tænker, de var nogle meget mønsterelever. Hvad har du tænkt dig at gøre ved det? Jeg gider ikke udtale mig. Hej. Du kan ikke bare løbe fra sandheden. Klokken er mange, og julemanden har nu forladt julen. Han har forladt det hele. Han har forladt alt det, vi godt kan lide. Julemanden er gået, og det er forbi. Hvem skal nu gøre noget? Jeg vil prøve, men hvad kan jeg alene? Så julemanden har altså solgt julen til DSB. Vi må gøre noget. Kom ud på gader og stræder. Hjælp os med at få julen tilbage. Åh nej. Julius, vi må gøre noget. Ja, det. Der er ingen vej udenom. Okay. Vi må finde julemanden. Vi skal afsted. Lige nu. Juletræet, kom så. De to nisser drog hurtigt afsted. Det var på tide at finde julemanden. De måtte lede overalt. Thank you.
Andersen. Ja, skal du have Julius? Nej, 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 Julius, kom her. Du bliver nødt til at hjælpe os med at finde julemanden. Ja, du er min bror, du bliver nødt til at hjælpe mig. Men hvad er I brødre? Kan du ikke se, vi ligner hinanden? Selvfølgelig er vi brødre. Den eneste forskel er handskerne. Ej, hvor er du? Julius har aldrig ville gå med handsker. Kom ud til hvad, Rudolfsen? Du bliver nødt til at hjælpe os. I bliver nødt til at gøre noget. Julemanden, han løb den vej, I må skynde jer. Julemand. Jule, kom, jeg fandt julemand. Hvor? Julemand. Nu har vi ham. Julemand, du bliver nødt til at hjælpe os. Vi skal have julen tilbage. Hvis vi ikke får den tilbage, så bliver det ikke jul i år. Jeg solgte julen for 46 milliarder. Okay? Ikke 100 kroner. Jeg fik masser af penge. Det kan du ikke mene. Øj, gå væk med jer. Nej. Øj, gå igen. De to nisser drog nu skuffede hjem. De kunne ikke begribe, at julemanden havde snydt og svindlet. Skuffelser. Jeg er nisse sur. Åh, jeg føler, jeg har gjort det her mange gange. Åh, for helvede, Sofie. Nå, hvad må du sige? Altså, julemanden er solgt jul for så mange penge. Og han vil ikke engang hjælpe os. Han lov. Han er den største svindler, jeg har mødt. Og jeg har mødt Stein Bakker. Jamen, det siger det siger ikke så lidt. Det siger ikke så lidt. Åh, ja, jeg mødte tæppet. Det gider jeg ikke se. Der er nisse nyt med din bror. Igen. Så er det nisse nyt. Vi står nu her og har endelig efter lange forhandlinger fået et interview med DSB-direktør Louis Siffert. Velkommen til. Louis Siffert, direkte Snestrup station. Det er Snestrup station, vi må derned. Du ved, hvad vi skal gøre. Du har den. Jeg har den. Vi tjekker ham ud. Han tjekker ud fra denne verden. Husk, lille bitte rejsekort. Så er det afsted, så er det afsted. Hvad er det? Kan det passe, at du har købt julen? Ja, det kan det. Det må jeg sige. Jeg har købt julen. Det har jeg, ja. Hvordan kan det være, at I DSB har valgt at købe julen? Jamen, jeg må sige, jeg ser det som en god investering. Det gør jeg. En god investering. En psykopat god investering. Jeg får altid så meget stress her op til juletid. Og nu hvor jeg har købt julen, og jeg ikke længere skal holde styr på den, så sletter jeg julen. Jeg gider den ikke længere. Jeg får stress. De to nisser spanede mod stationen. De vil tjekke Louis Siffert ud fra denne gang. Det er lige nede på banegården, okay? Jeg har tingene med. Vi går derind med. Okay, sådan. Det gør vi. Skal jeg forstå det som, at du har tænkt dig at afskaffe julen? Jeg kræft helvede, mand, jeg har. Så Nixenyt, der nu har fundet ud af, at DSB har tænkt sig at afskaffe julen. Hvad sker der? Der har været meget diskussion om, hvad julen egentlig er blevet solgt for. Kan du helt eksklusivt til Nixenyt afsløre, hvad har du købt julen for? Ja, det kan jeg. Der kommer to psykopatnisser. Det er på tide, at du tjekker ud, Louis Siffert. Lige netop. Kræft helvede, mand. En psykopatrevolver. Ula, nej. Kræft helvede, mand. Jeg køber nissenyt. Og det skal hedde DSB-TV. Kræft helvede, mand. Det er det. Vi er meget punktelige, men bare ikke lige i dag. For der lå et lille blad på sporet. Ja, det var mit juleeventyr til jer. Glædelig jul og godt nytår.